og folkets skyld. På tværs af kontinenter, kulturer og tro samles mennesker hvert år om Imam Hussein alaihi salams budskab. Et budskab, der ikke er begrænset af køn, hudfarve eller overbevisning, men som taler til det menneskelige i os alle. Imam Husseins kamp minder os om vores ansvar. At kalde til det gode i os selv og i andre. At sige fra over for uret, uanset dem, der begår det. At frihed, værdighed og tanke må beskyttes, og at uenighed aldrig må føre til had, men til respektfuld dialog. I dag sender vi særlige tanker til de uskyldige sjæle, der hver dag dræbes i kold blod.